Så man, piger og drenge, velkommen til Christians kanal, The Street. Jeg har min slægtskål her med Oreo, Snickers og Bounty. Jeg har min blog her, som jeg vil fortælle lidt om. Det er sådan, at i en af mine videoer på min kanal, der vil jeg fortælle lidt om, hvad jeg laver i weekenden. Jeg har tænkt på, at jeg bliver den til The Weekend Vlog. Og så vil jeg også fortælle lidt om min fodboldhold med spillere, sådan hvor jeg kommer til at skrive for eksempel. Jeg har skrevet det her, lige her. Eksempel Christian Eriksen, Tottenham og Cristiano Ronaldo, Real Madrid. Så abonner min kanal, så bliver jeg glad. Street indeni. Og sammen kan vi regere verden. Det er for sjov. Jeg vil ikke regere verden. Jeg vil overdrage verden. Vent. Det er det samme. Whatever. Faktum er, jeg vil regere verden med dig. Og dig. Og dig. Så come and join my world. And be so happy. Det her er en intro video. Det er min nye kanal. Jeg tror det kommer til at være en comedy, hvor jeg deler en comedy kanal, hvor jeg deler alle mulige comedy show ud. Det bliver ikke nogen spillekanal, desværre. Måske hvis jeg, når jeg får frams, eller hvad det hedder. Men indtil da, hygge jer med jeres liv, indtil I skal ud på en rejse. Sweetness.